Endelig er der mere hyggefis merchandise på lager, så hvis du skal nå at have noget med, så skynd dig at hoppe ind på beduna.dk. Hallo så alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Planet Zoo. Prøv lige at se vores søde små dyr her. Det er sådan nogle rævelignende dyr. Og dem er jeg sindssygt glad for. Vi har flyttet dem ind i det her habitat, som faktisk er beregnet til de nye Cloud Leopard. Det er altså nogle træleoparder. Men så vil jeg bare hellere have dem her ind i, og så tænker jeg, at vi sætter træleoparderne i et andet habitat. Jeg synes, det er irriterende, når dyrene dør. Det er bare meget irriterende. Jeg tænker helt sikkert, at vi skal have træleoparder i dag, men der er også et andet dyr, jeg rigtig gerne vil have. Og det tror jeg faktisk, jeg vil starte med, for der vil jeg lave et habitat til det selv. Før vi lige gør noget som helst. Jeg har faktisk pyntet en lille smule. Jeg har fyldt ud med nogle planter her, der var helt bart før, så nu er der blevet plantet lidt. Og det samme har jeg altså gjort herovre. Der snakkede jeg også om, der skulle fyldes lidt ud. Jeg synes, det er så kedeligt med de store grønne flader, så hvis der er nogle små huller, så skal vi altså lige have fyldt dem ud, ikke også? Men inden vi går i gang med det, så skal vi altså lige sige velkommen til Sofie, som er blevet Monster Safir på kanalen. Tusind tak for det, Sofie. Det er en kæmpe støtte. Jeg sætter mega meget pris på det. Og hvis du derude også synes, det er super sejt, så husk lige at smide en high five til Sofie nede i kommentarfeltet. Det har hun altså fortjent. Nå, men lad os kigge på, hvor vi skal have det næste dyr. Vi har en lille smule ledig plads her. Jeg ved ikke, om det er det bedste sted, men jeg kunne godt tænke mig at få fyldt det ud med et eller andet. Det er bare ikke så pænt med alt det her strømhaløjse og personalebygning, og jeg ved ikke hvad. Der er også noget ledig plads her. Heller ikke lige det pæneste. Eller vi kunne prøve at udnytte noget plads her bag ved alt det her, fordi der sker ikke så meget herover, og det kunne der altså godt komme til. Og i sidste episode, der lavede vi jo en ny indgang hernede i den her ende. Så det ville ikke være så langt fra indgangen, hvis vi lavede noget herover. Jeg tænker, at det første dyr, vi skal lave et habitat til i dag, det skal være næseaben. Det har vi altså ventet med alt for længe nu. Det er jo et mega sejt dyr. Og jeg kan godt love jer for, at vi skal have en han, og det skal være alfahanden, og han skal hedde John Dillerabe. Fordi det var sådan lidt det, vi døbte dem, dengang vi kiggede på dem for første gang. De skal være fra 3 til 19, men jeg tror faktisk kun, vi har 2 lige nu. Men jeg har sat dem som filter i markedet, så lige pludselig så kan det godt være, der kommer en. Det håber vi lidt på. Og så kunne jeg også godt tænke mig, at de skal ikke kunne kigge lige ind til butikkerne her. Så jeg tænker faktisk, vi... Hov, det var den forkerte vej. Vi laver noget bakkelandskab herovre. På en eller anden måde, så det ligesom skjuler det, der ligger bagved. Nu tror jeg sådan, jeg vil have udformningen af det her habitat. Så planen det er, jeg vil gerne lave en sti, der går herovre fra og så igennem træerne her. Og går op langs her, den her kant. Og så går ned og deler sig, går herind og går herud. Sådan, så man har mulighed for at komme herhen alle steder fra. Og så kunne jeg også godt tænke mig flere forskellige slags habitat omkredse, fordi det er egentlig noget, som jeg ikke er så god til. Jeg kom sådan til at kigge på det her clouded, clouded complex hedder det. Der er sådan nogle vægge her, og så detaljeret bliver det heller ikke, men jeg synes bare, det er fedt, det er en slags indhegning her. Så er der noget andet herop, og så går de nærmest henover her. Jeg kan godt lide, at der er mange forskellige slags, og jeg ved ikke helt, altså vi må lige se, hvor godt det kan blive, ikke? Men vi kunne måske godt lave noget, der mindede lidt om det der. Måske med det her faskine. Hvad end det betyder. Den skal i hvert fald være minimum 4 meter høj, så vidt jeg husker. Lad os prøve at lave det som omkreds herover. Og jeg vil gerne have, at den ikke kan klatres over på den der side. Og så kan vi måske fortsætte den her vej rundt med noget ugyldig barriere. Og det samme herover. Så er det faktisk en færdig habitat omkreds, fordi alt det her og alt det her, det er ugyldige barriere. Hvilket vil sige, at vi kan erstatte det med et hvert materiale. Jeg tænker, vi sætter nogle høje sten. Skal det være sådan nogle mossten? Hvad har vi herovre? Ah, der har vi de her lidt rødlige sten. De er måske lidt bedre til. Det må gerne passe sammen, nu hvor det ligger sådan nogenlunde i samme område. Og jeg tror, det er dem her. Tropisk klippe. Dem skal vi have masser af. Og det må gerne se lidt kunstigt ud faktisk, fordi det skal jo helst se ud som om det er anlagt i en zoologisk have. Så jeg sætter egentlig bare en række, og så sætter jeg måske en række ovenpå, for den bliver høj nok. Jeg håber ikke, de kan kravle på det. Hvis de kan, så har jeg tabt. Så må vi finde ud af noget andet. Go where you go.
Nu hvor jeg ligesom har fået styr på omkredsen, så tror jeg, jeg vil sætte dyrene derind, så jeg lige kan sikre mig, at de ikke kan klatre op af det her. Det håber jeg da lidt, de ikke kan. Men hvis de kan, så skal vi have gjort noget ved det. Så vi skal have sat en personalesti herhen til. Den tænkte jeg godt kunne sidde her, fordi så kan den nemlig lige forbinde til den sti, der er lige herovre. De kan lige gå på en trappe der. Det er smart. Sådan der, så er den forbundet. Den er forbundet med den der sti, som er forbundet med det herovre, som fører over til... hvor er vi? Det her. Nej, vent. Så de kommer herfra, og så skal de gå herind. Jeg vil ønske, at jeg kunne lave en sti ud fra det her, men der er bare fyldt med planter, og jeg ved ikke hvad. Det er altså lige der, de bor indtil videre. Så lad os tage alle de næsaber, vi kan finde herinde, og så importere dem til habitatet. Ja, der var kun to. Men det er en han og en hund, så det er jo ens betydende med, at det snart kunne blive til tre eller flere. Næseabe. Så kommer der simpelthen en abe lige her. Okay, lad os lige se på det. Hvis vi gør sådan her, og så vælger vi habitat, område man kan bevæge sig igennem. Så burde vi gerne kunne se, om hun kan flygte nogle steder, og hun kan faktisk bevæge sig op på de her sten. Det er jo ikke så praktisk, men det ser ikke ud til, at hun kan flygte dog. Der er ikke nogen flugtpunkter, så vidt jeg kan se. Jamen, så tror jeg, at det er, som det skal være, og der er masser af plads. De har alt for meget plads i forhold til, hvad de skal bruge. Glimrende. Jamen, så synes jeg, vi skal starte med vores terræn. Der skal være mindre langt græs, men mere jord. Jeg tænker, vi skal have tungt jord nede i denne her. Og faktisk også lidt op her. Der var engang i Planet Zoo, hvor jeg kun kunne lide, hvis der skulle være græs i habitaterne, men nu er jeg bare sådan mere til sådan jord-agtig. Jeg synes, det ser så skovagtigt ud og lækkert. Og der må godt være lidt græspletter. Det må der gerne. Det ser i hvert fald fint nok ud. Vi kunne måske også godt have lidt sten herover. Det må der gerne være. Intet problem der. Også langs den her kant. Nu tror jeg gerne, jeg vil have stien på plads. Bare lige for at være sikker på, at det godt kan være der. Jeg tror, vi fortsætter med det her træbarksti. Og jeg tror også gerne, jeg vil have, at stien den måske er lidt bredere. Fordi hold da op, hvor jeg er træt af gæster, der ikke er plads til altså. Vi løfter den en lille smule, så den ikke ligger direkte på stenene. Fordi så tror jeg godt, vi kan komme lidt i problemer. Så drejer vi den altså bare rundt om her. Det bliver så godt det her. Så gør vi den måske lidt mindre igen. Og så skal vi altså have den igennem her. Hvordan ser der ud dernede? Der er et hegn. Jamen, hegn kan fjernes. Gæsterne skal helst heller ikke blive påvirket af den der. Den er i stykker. De går altid i stykker. Jeg tror, vi flytter den. Hvis de lige går igennem her, det kan de sagtens. Der er intet problem der. Så vil vi gerne have en budeskråning her. Det bliver sådan en rigtig snorsti, det her. Sådan der. Jamen altså, det er jo smukt. Der skal næsten være sådan et træ i midten. Sådan så stien den snorer sig rundt om et træ. Det skal være et stort træ. Kæmpe træ. Et kapok-træ. Det ville da næsten ikke være dumt. Sådan der. Wow. Super cool. Hvis jeg havde givet at gøre lidt mere ud af det, så havde jeg nok sat nogle træstolper rundt om, eller sådan et eller andet. Men jeg synes ikke, det er så vigtigt lige nu. Nu skal vi i hvert fald lige have ryddet stien. Så man kan være her. Jeg har ikke noget imod, at det her hegn på den anden side. Det må der gerne være. Vi skal bare lige have rykket det, så det ikke er på stien. Sådan der. Det ser da super ud. Og der kan man helt sikkert godt komme igennem. Og hvis vi lige flytter den her, så får man heller ikke en gren i hovedet. Så blev der lavet sti hele vejen rundt omkring. Der er lige en sten her, der lige skal rykkes en lille bitte smule. Sådan der. Jeg håber ikke, at næseaberne er nogle generede dyr, fordi der er ret meget plads, hvor gæsterne kan kigge. Det er faktisk kun lige her, de ikke kan. Nå, men lad os se, hvad den ellers har brug for. Det er godt nok ikke kæmpestort habitat til sådan en lille dyr. Men vi skal også have mange af dem. De har brug for noget ly, helt sikkert. De har også brug for noget at kravle på. Måske vi næsten skulle lave to i en der. Jeg har taget sådan en bambusvæg her, og så har malet den brun, så det bare ligner noget træ af en art. Så kunne jeg godt tænke mig at lave et lille hus, der går ud herfra. Jeg håber i hvert fald, de kan være derinde. Sådan der. Måske skal det være ret langt egentlig. Så skal vi have nogle indgange. Det kunne godt være sådan en her. Det bliver så fint der. Det er jeg sikker på. Der er sådan nogle forskellige bambusstykker. Der var også noget i noget forskellig højde. Det tænker jeg godt, man kunne sætte udenpå. Måske kunne det være en lidt anden farve. Men få sådan i malet. Ej, den skulle få os i malet jo. Ellers så kan jeg jo ikke male den. Ej, hvad er det for noget? Jeg kan jo ikke bruge de her til noget. Selvom det er faktisk også meget cute. Lad os sætte sådan nogle der. Jeg ved ikke, om det er det, de er til. Jeg synes, det er flot.
Altså, det er da heller ikke, fordi den anden er grim. Vi kan da godt tage sådan en her udenpå. Jeg er bare lidt fornærmet over, at den ikke kan males. Ej, det er så fjollet. Jo, de fås også der. Men så tænker jeg, vi gør den lidt lysere, så den lige er lige foran. Sådan der. Hvorfor kan den ikke justeres til gitter? Måske skal den stå lidt fra, sådan, så der kan komme nogle planter op ad bagsiden. Jamen, jeg er fuld af gode idéer i dag. Vi skal helt sikkert have noget stråtag på det her. Men kun en lille smule. Hvor er hjørnet henne? Det er det her. Ej, det skal ikke se sådan der ud. Sådan der. Og er det så bare magen til på den anden side? Det kunne jeg godt forestille mig, at det kunne blive. Så er det i hvert fald et hus. Så kan vi altid pynte med detaljer og sådan noget, men der er faktisk også noget andet, jeg lige kom i tanke om. Hvad hvis vi tager denne her? Og så gør den lidt mindre. Og så får den til at gå ind her. Og så kan vi måske lave en lille hule herinde, og jeg håber, at de kan gå her. Det kunne være super dejligt. Og så kunne vi jo faktisk bare lave et hul derned til heroppe fra. Sådan der. Kan jeg vide, om de kan kravle op og ned der? For så er der faktisk to indgange til huset, hvis de kan det. Altså, vi kan selvfølgelig også sætte en plade, de kan gå på. Men lad os lige se, hvor meget de kan fra starten, fordi de kan kravle rimelig højt. Åh, den kan slet ikke komme derned overhovedet. Men det var også fordi, jeg skulle have noget, man kan kravle på. Men det vil sige, at vi skal altså også have noget, den kan kravle på, for at kunne komme ned af hullet. Det er vi nødt til at få fikset. Se dem her, ikke? De er simpelthen som skabt af guderne. Men kan den kravle på den her, sådan som den er nu? Måske kan den ikke. Nu kan den godt. Men kan den komme langs kanten herinde? Det kan den jo så stadig ikke. Så skal vi jo så have en mere. Nu burde det godt kunne lade sig gøre. Jeg kunne godt tænke mig at lave et lille vandfald, der går heroverfra og så går ned her. Og det der med at lave vandfald, det er jo ikke noget, jeg er sådan super øvet i. Men hvis vi lige tager og laver en lille sø her, så er vi da i hvert fald godt i gang. Hvor meget vand kan der komme i? Det kan komme i dertil. Det er ret meget, ikke? Det er, hvad vi kan. Vi kan også godt hertil. Det er fint med meget vand. De har masser af plads i forvejen. Jeg håber ikke, de kan drukne. Det kunne da være super meget ikke cool. Men hvis vi laver sådan en lille række af sten, og så laver noget af det der vandeffekter, sådan så det ligner, det sprøjter heroppe fra, så kunne det da bare være super duper fedt. Altså, hvad det bliver til. Jeg er måske ikke så god til at lave vandfald, men jeg synes, at det går an. Der er faktisk et habitat, vi skal have senere, som også har et vandfald, og jeg håber, det bliver lidt bedre end det her. Men for nu, så bruger vi altså det her, og så skal jeg have pyntet resten af habitatet med en masse planter og en masse fede ting. Small under the night.
så er næseabehabitatet altså færdigt. Det er nok et af de pæner, jeg selv har lavet for nyligt i hvert fald. Det tager altid så lang tid, det der med selv at lave habitaterne, så derfor så er det ikke altid lige for det gjort. Jeg kan meget bedre lide at finde noget på workshoppen, som er endnu federe end det, jeg selv kan lave. Men med de nye dyr, der er altså ikke så meget at vælge imellem. Men lad os lige se på den her abe. Er det dig, der er John Dealer abe? Det kunne det godt være, men der kommer faktisk en han mere lige om lidt. Ja okay, det er ikke altid, man lige får placeret træerne så pænt. Det her, det ser for eksempel ikke så pænt ud. Så lad os lige sætte det ned. Jeg fandt nemlig en næseabe mere. Han kostede sådan 500 blade eller sådan noget. Er der nogen nu? Nej, det er der ikke. Den kommer lige der. Hvilken en af dem er bedst? Den her ser ikke sådan ud af noget særligt. Lad os prøve at kigge ind i vores dyr her. Så finder vi lige alle næseaberne. De er der. Så jeg tror helt sikkert, det er ham den første, der er den bedste. Men hvem skal vi egentlig ikke finde ud af, hvilken en af dem, der bare bliver alfahan? Er det ikke noget med, der er jo en alfahan per gruppe? Så skal vi jo bare finde ud af, hvem der bliver alfahan. Så kalder vi ham for John Dealer Ape. Okay, hun forventer faktisk allerede afkom. Hun har åbenbart parret sig med en af dem, men der er ikke nogen af dem, der er blevet alfa endnu. Men skal vi ikke sige, at det er ham, som hun har parret sig med? Det er ham her. Han er sulten. Altså forhåbentlig kommer der snart nogen at fodre jer. Ham her, ham kalder vi for John Dealer Abe. Og hvad skal vi kalde damen for? Hun hedder Wulan. Jeg tænker, hun skal hedde Mulan. Og hvad med den sidste? Ham kan vi kalde for Aladdin, fordi han hedder Adi. Så er det Aladdin. Jeg tror også, jeg vil ansætte en dyrepasser specifikt til det her habitat. Vi har heller ikke fået sat det i arbejdszone endnu. Og måske skulle vi lige starte med at se, om der er dyrepassere nok der i den arbejdszone, som vi kommer til at sætte den i. Så hvis vi laver en ny arbejdszone, der omfatter det her habitat, hvorfor ligner det ikke et habitat? Det ligner ikke, der er en omkreds. Det forstår jeg ikke. Det gjorde det altså lige før. Det må være en fejl. Der er masser af fejl. Det her, det må være en af dem. Så sætter vi denne her til. Og så de her personalebygninger herinde, de må også gerne lige du til. Så kalder vi den for næseabe. Så! Men vi skal selvfølgelig også videre til et andet habitat. Vi skal ikke blive her hele dagen, selvom de faktisk er super sjove at kigge på dem her. Og han sidder lige og finder lus på ham. Ej, det er hyggeligt. Og den anden spiser dem. Det er simpelthen bare driverlivet, det her. Prøv lige at se, hvordan det ser ud, når de her komodovaraner, de slås. De slås virkelig. Nå, men det, altså, den ene af dem skal smides ud, fordi de er voksne. Vent. Åh, Karen Kæmpe Kameleon er blevet skadet. Så hvor mange er de, og hvor mange må de være? De må være to, men de er tre. Hvor er den sidste? Det er denne her. Pus Pizza. Er hun bedre end Karen Kæmpe Kameleon? Ja, det er hun godt nok lidt. Men problemet er bare, så skal vi finde en ny han til hende. Og det ved jeg ikke helt, om jeg gider. Og Karen Kæmpe Kameleon er allerede ved at lave babyer. Jeg tror også, at vi lige smider hende herud. Vi sætter hende fri i naturen. Sådan der. Nu behøver I ikke slås mere. Dumme dyr. Men nu skal vi videre til det næste habitat, og der har jeg jo fundet et blueprint. Det er nemlig lige det her, og der er et vandfald med. Der er sådan en rigtig stor og grim barriere på, og det har jeg ikke rigtig lyst til, at der skal være, så jeg overvejer lidt, om vi skal sænke det ned i jorden. Men hvor skal det stå? Det er også en vigtig detalje, ikke? Jeg synes, det skal være herover sammen med de andre sydøstasiatiske dyr. Det er lidt svært at sige nogle gange. Måske her. Der står godt nok lige tre i forvejen, eller to, eller tre. Hvad hvis vi prøver at sætte det her ned? Det kunne vi godt. Hvor højt kan sådan nogle lige hoppe, siden de her de er så høje? Vi skal lige ind og kigge på træleopard, for det er nemlig det dyr, der skal være i det her habitat. Den skal kun være 3 meter og anden grad. Vi behøver altså ikke noget hegn på. Det gør vi altså ikke. Vi laver alt det her til en ugyldig indhegning. Jeg ved ikke, hvad de har prøvet at lave, om det skal ligne den kinesiske mur eller sådan et eller andet. Jeg ved det ikke. Okay, så er det hele en ugyldig barriere. Så er vi bare lige nødt til at lukke af igen. Noget af det... Ikke alt det samme. Men noget af det kunne måske godt være en anden slags barriere. Altså, jeg forestiller mig for eksempel ikke, de kan komme ud her. Eller kan de det? Vi var personen, der har lavet det her habitat, har sikkert prøvet at lave et eller andet med en naturlig, og så har de bare besluttet sig for, at det kunne ikke lade sig gøre. Og så lavede de bare en høj en i stedet for. Jeg forestiller mig lidt af det sådan noget. Eva, jeg prøver lige at lave det hele til stålnet, og så ser vi lige, hvor meget vi kan lukke af. Og mindst 3 meter, det er den i hvert fald nu.
Jeg tror, jeg vil prøve at lege lidt med sti-type og hegn-type, og så se, om jeg kan få det til at se godt ud på en eller anden måde. Det er sådan lidt mystisk det her, fordi nu ligger det her habitat sådan nærmest bag ved indgangen, der er herovre. Men vi kan jo også godt have noget på den anden side her, fordi indgangen den ligger lige inde i det der tårn. Det er metro eller sådan et eller andet, ikke? Så det gør faktisk ikke noget. Men det kunne da være rart, hvis det her det kunne se lidt pænt ud. Jeg har fået lavet noget sti, måske noget lidt tvivlsomt, noget slags, men den går hele vejen rundt. Og der var nogle flugtpunkter her, men jeg har sat sådan noget herind, som ikke kan bestiges. Og der burde ikke være flugtpunkter her, selvom det ikke rigtig giver mening, hvis den ikke kan komme forbi her, for den kan godt gå på stenene. Men når det her er klatresikret, så tror jeg, den er fin. I hvert fald så ville spillet ikke vise, at der var nogle flugtpunkter der. Men nu skal vi altså lige få kigget på habitatet. Der er det her vandfald, som jeg snakkede om, og det er altså en del pænere end mit. Men mest fordi, der er sådan en hyggelig lille sø heroppe, og det synes jeg bare er så fint. Kan vi ændre farven på vandet? Det kan vi selvfølgelig godt. Det er en tropisk farve. Det er egentlig sådan, som det skal være, tror jeg. Det er den samme, jeg har brugt over i næseabenes habitat. Og så er der simpelthen vores træleopard her. Det er en af dem. Jeg har to. Den anden, den er lige en tur i karantæne, fordi den var nemlig skadet. Men de ser altså sådan her ud, og de har jo meget specielt print på maven. Jeg kan meget godt lide, at det ligner, der er huller i dem. Men der er noget, der er lidt særligt ved det her habitat, og det er, at den lige forsvandt ind i vandfaldet, som vi kan se. Og det er altså, fordi der er en lille hule herinde bagved. Er det ikke cool? Det er mega cool. Og så ser det sådan her ud, når man kommer ud, og det er jo virkelig flot, når de her farver de bare reflekterer sig i vandet. Det er så smukt. Prøv at se. Ej, men jeg elsker det. Og udover det, så er der altså også sådan et net herop til et træhus, hvor de kan ligge og sove. Og der er også noget legetøj haløjser herovre. Kan vide, om der er madskål eller sådan noget i habitatet? Ja, jeg mener faktisk, jeg så noget hen ved indgangen her. Der er sådan en der, og de kan drikke vand af vandet. Vi vil få en næseabe, baby. Det skal vi. Der er simpelthen en lille næseabe, baby. Og det er en hund. Hun hedder Mustigar. Jeg ved ikke helt, hvorfor der lige pludselig står, at de ikke har noget klatreområde. Det har de altså. Jeg sværger. De burde kunne klatre på det her, og det virkede fint lige før. Lige pludselig så synes de bare ikke, de kan klatre på de her ting. Hvad sker der lige? Skal man lige flytte dem lidt, og så flytte dem tilbage igen? Ja, nu kan de i hvert fald godt. Okay, det var bare det, der skulle til. Åh nej, nu regner det igen. Oh man. Men så tror jeg altså også, at det er et meget fint tidspunkt at slutte af på. Jeg er super glad for, at vi fik to habitater i dag. Og de blev begge to forholdsvis store. Det ene har jeg selv lavet, det andet det er det her. Det har jeg ikke selv lavet. Men husk som altid, hvis du godt kunne tænke dig at se mere Planet Zoo, så skriv det til mig og husk at smide videoen et like på vej ud. Og selvfølgelig, hvis du abonnerer til kanalen og trykker på klokken, så får du en notifikation, når den næste video udkommer. Så kan du være en af de første til at være en turbopanda. Og turbopanda, det er jo, hvis man ser videoen inden for den første time, efter den er udgivet. Men nu vil jeg lade hende her træleoparden slappe af, og så håber jeg ellers, du får en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!